Vi er nu på Københavns Universitet, og her på Københavns Universitet, der sidder jeg blandt andet Eske Willerslev. Eske Willerslev er professor i evolutionsbiologi, han er leder af Grundforskningsfondens Center for Geogenetik, og så er han modtager af Videnskabsministeriets Eliteforskerpris 2011. Og Eske Willerslev, ham skal jeg ind og tale med nu. Velkommen til Eliteforskerne. Jeg tror, folk de kender dig som den person, der er skrevet fra pelsjæger til professor, og også har noget at gøre med DNA. Men hvad er det egentlig, du laver? Jamen, altså, man kan sige, det meste af det, jeg laver, det handler om at forstå fortiden. Og hvad kan man sige, angribe spørgsmål i fortiden, som kan bruges til at sige noget om fremtiden i virkeligheden. Og så også sige noget om menneskets selvforståelse, altså vores selvforståelse som for eksempel danskere, eller skandinaver, grønlændere, australske aborigines osv., hvad vi ellers arbejder med. Og så kan man sige, ud over det, så bruger vi også den grundforskning og de metoder, som vi udvikler i forbindelse med den grundforskning, bruger vi så også til noget det, vi kalder mere applied videnskab, altså hvor vi for eksempel prøver og finde ud af, jamen er der patogener, altså virus, som kan være årsag til forskellige kræfttyper. Og det er jo altså noget, som så springer, kan man sige, fra nogle metoder, vi har udviklet for at kigge på det her gamle DNA.